Nå, Johnny, så blev det onsdag. Og vi er klar til at lette her. Klokken den er 9:30. Jeg pisser ned. Vi er kommet i af regnbukser. Begge to. Nordpå mod Balatonsøen. Vi har ikke fået kørt så meget offroad her i Ungarn, fordi det er sand. Og det er pisseglat, fordi det har regnet rigtig meget hernede. Det er ligesom sådan noget ler noget at køre på. Så vi pylder lidt. Men nu kører vi nordpå, så ser vi, hvad der sker og hvor meget vi finder. Der skulle blive bedre vejr op ad dagen. Ciao! Men vejen er smurt ind i plæver her. Og det er bare over det hele. Og det er ret. Nå, jamen så fandt vi et sted, hvor det umiddelbart ikke var sådan specielt mudret. Men det går ikke så godt. Jo, det kommer frem af. Ja. Så kører det. Ja. Sådan. Det er så godt, Johnny. Så er du klar til den næste hen også. Det blev da også lidt plævret. Ja. Så står vi her 100 meter længere frem. Johnny har lige renset forskærm, fordi den blokerer bare hjulene. Så nu er vi snart ude af det her, så tænker vi, at det var nok okay, at vi kommer hertil. Så har vi lige lidt på asfalt igen. Så kommer vi sådan cirka 42,3 meter længere. Og så drillede det mudrede forhjul blokeret. Så ja, så kan man have nok så gode evner. Prøv lige, ja, den kører rundt. Nej, ikke sådan rigtig rundt. Står jeg lige her på en eller anden landevej på vej op mod Balatonsøen, og ikke nok med mudder, der er glat. Ja, i alle de kilometer, jeg har kørt, og det bliver nok snart til 200.000 kilometer på det her, så har jeg aldrig kørt på noget asfalt, der er lige så glat som det her. Det er simpelthen ligesom om, at der ligger et gummilag ovenpå. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men det er helt vildt at køre på nu her, når det er glat. Så vi passer lige lidt ekstra på, og kører ikke ret hurtigt, selvom vi kører på asfalt. Så er klokken 7. Efter en drypvis dag, må man sige, og glatte spor. Vi er landet på det her hotel, I kan se her. Det ligger jo egentlig ret godt lige ned til vandet her, og lige ned til Løsbøhavnen. Så nu går vi derover og finder en frokost forhåbentlig, eller noget aftensmad hedder det vel, og kigger lidt på byen. Så sidder vi her, godt spist af på en fantastisk restaurant her i Tata. Kylling og lidt kø og lidt øl og lidt risengrød med mango sorbet, is og lækkerier til. Det har været en, vi sidder lige og snakker om det. Det har været en god køredag i dag, selvom det har været glat og vådt og glat over det hele. Glat på asfalt, glat på et par styrt. Ja. Vi har ikke talt på mange. Nej, mange. Men nogle stykker. Men det har været en god dag. Vi glæder os til i morgen, der bliver bedre vejr, og vi kører nok mod... Vi tager noget nordligt TT i Ungarn i morgen, tror vi nok, måske. Og så sætter vi snuden ned mod Østrig nok. Så det var alt, der var.